Folkens, vlog-tid. Woo! Peace, hvad så? Vlog-tid igen med nogle nye emner, som jeg skal snakke om. I dag er det, jeg skal snakke om PS4, livestreams og alt muligt andet shit. Ting, jeg finder på. Men det er fordi, folkens, jeg har planer om at købe mig en PS4, og så jeg kigger på tid, ikke? Men om ikke så længe har jeg tænkt mig at købe PS4. Så det bliver fucking nice. Lige nu har jeg en PS3 hernede. Det er second modellen, altså anden modellen, jeg har. Med, I guess, 160 GB, tror jeg. Så det er fint nok, altså. Cool. Men ja, jeg vil gerne have en PS4, fordi PS4 er nice. Og så kan den jo fucking mange ting, som 3'eren ikke kan. Så det er også en af grundene til, at jeg vil have en PS4. Så det jeg tænker mig at købe mig her, inden for de næste par dage. Så det bliver fucking nice. Det glæder jeg mig til. Så og så med det, at jeg køber den, så vil der kunne komme livestreams. Og så vil jeg også begynde at lave FIFA-videoer og sådan noget, når jeg skal bare lige have mig en Elgato til at have det. Og så vil der komme GTA også nok. Der vil komme masser af livestreams i fremtiden, det kan I godt se frem til, gutter. Så der vil være link i bunden af videoen, link til min Twitch. Gå ind og subscribe, nej ikke, hvad hedder det, ikke subscribe, hvad hedder det. Gå ind og følg mig. Follow me on Twitch. Fordi så kan man få besked, når det er, at jeg begynder at livestream og sådan noget, så får man det. Pisse smart. Og I kan også downloade Twitch-appen til iPad, iPhone, Android, så får I også en besked. Fuck, det er smart. Men der vil komme en masse livestreams her i fremtiden, så det bliver fucking nice. Det glæder jeg mig til, at købe en PS4 og få FIFA og GTA og sådan noget der. Så det bliver nice. Og så, ja. Det håber jeg, I er ready på. Så I skal bare følge med på kanalen. Der vil komme FIFA-videoer, GTA-videoer. Så vil der komme FIFA-streams og livestreams med GTA. Og bare hygge alt muligt. Altså, det bliver... Fuck, det bliver godt. Så det håber jeg, I glæder jer til. Hvad sker der mere? Lige nu er det sommer. Det er nice. Det er derfor vi har det t-shirt. Det er cool. Det er rigtig godt vejr udenfor. Jeg gad ikke at optage udenfor, fordi der er for meget larm. Folk slår græs og alt muligt lort. Altså, det er pænt irriterende at skulle optage sig. Så det gad jeg ikke. Men fuck it. Altså, det er nice vejr i dag. Og thumbs up for sommer. Det er endelig nu. Det er sgu mega luksus. Så, yes. Så i dag er den 5. i 5. Tror jeg nok. Nej, den 5. i 6. Den 5. i 6. Ja. Yes. Den 5. juni 2015. Det var det. Så. Så ja, jeg ved sgu ikke, hvor meget, jeg ved ikke, har vi mere, I skal bare følge med på kanalen i fremtiden, så vil I få mere info om det der. Og følg med på min Twitch, gå lige ind og følg mig på Twitch, det er så cool, meget nemmere, så får I bare en besked over, enten e-mail, eller hvis man har den der app, får man også bare en besked. Så easy peasy, I gør det nok med allerede andre store Twitch/YouTuber. Så. Men jeg glæder jer til nogle fede streams i fremtiden med masser af sjov og ballade og sådan noget. Og så er jeg også i gang med at snart skal jeg have FIFA til min computer også. Så der vil nok også komme noget gameplay fra PC med et joystick, som jeg også lige skal have købt mig. Ja, det er sgu, der er mange ting at... Mange ting at skulle have styr på, men fuck it, altså, that's how we do, you know, men ja,
Jeg ved ikke, om der er mere at sige, folkens, lige nu, men PS4'en kommer snart i hus. Jeg regner med at købe en i sort, fordi, ja, det ved jeg ikke, fordi jeg har altid haft PlayStation i sort. Så, I don't know. Standard, I guess. Altså, man kan også godt få den i hvid, men så er det bare så meget nemmere, hvis den bliver, hvis, så ser den meget mere beskidt ud og sådan noget lort. Så det, fuck it, det gider vi ikke. Så jeg køber den i sort, og så skal jeg have nogle ekstra joysticks og sådan noget. De koster bare fucking meget, altså jeg tror, de koster 500-600 kroner for sådan en ekstra en til PS4. Det er pænt dyrt, men fuck it, altså. Det bliver forhåbentlig billigere, når vi kommer længere frem på året 2016. Sådan. Fuck det! Det er ikke det, det skal handle om nu. Det vigtigste er bare, at I skal glæde jer til en masse sjove videoer i fremtiden og streams. Ja. Så, ja. Jeg tror, det var det, folkens. Like, subscribe, peace. Jeg håber, I gider at følge mig ind på Twitch. Der kommer et link in the bottom of this video. Og så siger vi bare, peace out!